Vi har her Calvi-cyklussen, som er fotosyntesens mørkeproces. Vi starter ud med at have det her molekyle, som hedder 6-ribulose 1,5 bifosfat, og navnet skyldes altså, at fosfatgrupperne sidder på henholdsvis kulstofatomen 1 og 5. Herefter kommer der noget 6CO2 ind, som bliver bundet til det her atom via ribulose bifosfat carboxylase enzymet. Som altså binder CO2 til ribulosen. Således at molekylet ændres til 12 glycerat 3-fosfat, og der kan man så se, der er her et fosfatgruppe på. Ja, og her kan man altså se, at fosfatgruppen sidder på kulstofatom nummer 3. Så kommer der noget 12 ATP ind, som er noget energi, som kommer fra lysprocessen fra fotosystem 2. Og den her ATP, den bliver altså brugt til, at man udnytter energien fra ATP'en, så der spaltes ADP plus P fra, og det bliver altså gjort ved hjælp af enzymet kinase. Og her bliver det spaltede P inddraget i glyceratet, således at molekylet bliver til 12 glycerat 3 eller 1,3 bifosfat. Fosfater, som har sat sig på 12 glycerat 1,3 bisfosfat, har fosfater sat sig på den første og den tredje kulstofatom. Der kommer nu 12 NADPH, som igen er blevet dannet ved lysprocessens fotosystem 1. De her 12 NADPH bliver spaltet til 12 NADP+, hvor at 12 P'er, som har sat sig heroppe, nu også bliver spaltet, som vi kan se hernede, hvor der kun er én fosfatgruppe. Dette bliver til 12 glycerol aldehyd 3-fosfat. I de 12 glycerol aldehyd 3-fosfat indeholder der til sammen 36 kulstofatomer. Af disse bruges 2 molekyler til dannelsen af fruktose 6-fosfat. Efter den proces vil der være 30 kulstofatomer tilbage i alt, som giver 10. Det giver 10 glycerolaldehyd 3-fosfat, da de alle giver 3 kulstofatomer. Ved processen er der H2O, som ses her, som affaldsstof. Fruktose 6-fosfat kan omdannes til glukose, ved at fosfatgruppen bliver fraspaltet. Det her er som regel det er heraf, hvor man siger, at fotosyntesen ender med glukose, som man kan se her. De 10 glycerolaldehyd 3-fosfat omdannes nu til 6-ribulose 5-fosfat, som vi ser heroppe. Det sker ved, at der er 4 fosfatatomer, der fraspaltes, hvilket sker ved et enzym, der tilhører gruppen kinaser. Da der nu kun er 6 fosfatatomer tilbage, bliver kulstofatomerne nødt til at gå sammen 5 og 5 i stedet for 3 og 3. Det skyldes, at der i alt er 30 kulstofatomer til de førhen 10 fosfatmolekyler, derved 3 gange 10, det giver 30. Nu er der kun 6 fosfat, så derfor skal det være 5 gange 6, det giver så 30. Næste proces er omdannelsen af 6-ribulose 5-fosfat til 6-ribulose 1,5 bisfosfat.
Det sker ved enzymet ribulose-fosfatkinase, som bruger energien fra ATP, 6 ATP, til at give et ekstra fosfat til ribulose-molekylet. Det der sker er, at de 6 ATP de bliver spaltet til 6 ADP plus 6 P, hvoraf de 6 P de sætter sig fast på kulstofatom 1 på ribulose-molekylet. Derved får vi 6 ribulose 1,5 bisfosfat.